Summer Legends Pack. Hvad er søren? Det er jo pili. Og så er det... Hvad fanden er det? Når jeg står der... Zoe. Er det... Når der er slik... Er okay. Zoe. Det var ikke sådan en pænere udgave, Zoe. Og hvad med den anden? Fable. Og det er rødhætte. Ah. Okay. Jamen, det må vi da heller lige købe. 3 skins. 3 backblings. 122 kroner. Hashtag at med kode kønne, hvis I skal have den her fine pakke. Det vil gøre mig rigtig glad, hvis I lige bruger den. Det, ja. Jamen, den må vi heller bare få købt. Og så tænker jeg, så skal vi bare ind og spille. Det skal, det skal vi. Jeg må selvfølgelig lade mig, hvem som gider lidt op i lege. Ja, så går det vel, så er det noget game. Sådan. Vi ligger med mobiles. Åh. Har du købt den nye pakke her, Bimse? Nej, jeg giver ikke 120 kroner for det lort. Hej. Skal vi lige oversætte det til V-Bucks, Kølle? Det er 2.000 V-Bucks. For 3 skins. Ja. Kunne det godt overvejes. Ja, når man sætter det sådan op, jeg kan også lide det bare billigere. Jeg kommer ikke til at spille med nogen af dem. Nej, men de er lidt sjove. Okay, jeg synes faktisk, de 2.000 skins er... Altså, Zoe er okay. Bedre end det andet Zoe. Ja, men stadig irriterende. Ja, ja. Fable, det føltes som en helt andet skin. Det kan jeg meget godt lide begge to. Ja, mange mennesker. Jamen det er jo godt, fordi vi skal bruge et kill. Det er faktisk rigtigt. For shield på kill, eller? Ja. For, nej, men får ikke engang 100? Han har skjold, what? Oh my god, så skal der nu vand hjem. Han var på lortebakken. Det er løgn. Vi er lige gået i gang. Det er for tidligt. Hvor jævlig varme. Hvor er han alle i huset? Nå, jeg vil holde her. Men jeg er ingen magt, jeg er bag noget korn. Der er ingen match. Der er en, der kommer og flyver det. Ja, det kunne jeg da høre det. Lock den ene. Nice. Dem der er i huset der, de skal fakke af, skal de? Jeg slayer lige nu. Skide godt. Han er low ham med. Ja, han er frem. 30. Hurtig match. Hater. Frem ham 28! Nice. Så er det ingen healing overhovedet. Det er jo så løgn, hvis der er med ud af korn. Ja. Nå, jeg tror bare, I sagde, at det kommer minus shell. Nej. Altså før han... Det er jo derfor, alle folk lander her. Det giver en rigtig god mening nu. Så skal der lige stakkes op på korn, eller kål, eller hvad det nu er. Nå, man kan ikke wait. Man kan ikke holde det, eller hvad? Nej, det kan du ikke. Fuck, der er mange crash pads, når der ikke er healing i kister. Der er også alt for mange af de der... Flare guns. Ja, upgrade benches. Lad os lige lave et fort af upgrade benches. Åh. Kan man skrive, at man kan kaste dem oven på hinanden? Altså, jeg har ikke set en charge shotgun endnu. Er der det overhovedet? Tror det ikke. Det kan godt være, at den er for OP, når man har så meget. Ja, lidt. Min har ikke om det her. En psyko isbjørn. Hvor helvede er en af de store? Ja, han er grænne ham. Det gør han. Kom bryt frem, mate. Edit. Det er klart, at der er. Jeg kan ikke se den på huset. Smadret huset. Det kan godt tage lidt tid. Men jeg går der i gang. Au. Man får altså chili fade, når man er i det. Ah, der er nogle sniper ude i øst. Ramt den alle sammen 60. Oh yes. Har vi en til? Er I nokket? Klar. Du er heldig headshot og vel. Jeg tjekker. Jamen, så skal vi bare videre igen. Ja, vi skal... Nej, vi kan jo bruge tårnet. Nå, nej. Er det kom... Jeg vil så sige, at jeg fik ellers næse til at fjerne det sidste af huset. Men... Han er nede inde i det hus, så... Er Nate alene i huset? En mere. Er nokket en. Og first... Ja, firstet ham der også, tror jeg. En der står på den. Det er jeg ikke havde. Gør det! 33 ramte ham. Skrællen og hoppe i badebukserne? Ja da. Det er sgu da for... Jeg er klar til at lave sushi. Jeg skal da finde noget. Jeg er lidt... Du skal lave sushi en bananhistorie. Jo! Men du bevæger dig hurtigere, hvis... Når du bliver ramt. Og dealer mere damage, når du laver liv. Det er jo sindssygt.
Det er voldsomt. Wait. Så skulle du bare rende rundt med 1 HP og så bare skælde alle. Så er det derfor, du får chili-effekt. Det er derfor, man får chili-effekt, det er at være ild. Det er fordi, du bliver ramt. Jeg har læst, hvad game mode du går ud på, eller hvad? Ligner vi nogen, der læser regler, Isko? Eller ikke regler, men... Det er ikke regler. Nej. Ligner vi nogen, der læser? Så hvis man sådan skal flygte fra stormen, så skal man bare lige sætte ild til sig selv. Så er man fandme hurtig. Ja. Så er stormen, så er din store hat. Det er faktisk rigtigt. Det er jo faktisk rigtigt. Det er jo en. Det er faktisk rigtigt. Kan vi se om slurp truck er en ting? Altså den er der, hvis den ikke bare sådan bare er fake, og den så forsvinder, når man er tæt på. Det virker ikke. Det er fandme skam. Nej. Nej vel? Nice. Jeg skadede 42 med det, altså. Og hvad skadede? Nej, bare midt. Og hvad farver er? Det er en del, ja. Bimse. Jeg kommer i live med 30 HP. Jeg skal lige sådan der. Jeg kunne skade med en hulskarp med 30 HP. Det kan det ikke. Jeg racer lige, Bimse. Jeg skal prøve et game med flere gun only, for der er så fucking mange af dem. Skader de meget, eller hvad? Skader 60, hvis du rammer. 120, hvis du rammer i hovedet. Han er cracked. Kom op. Jeg har prøvet lige, jeg kan se intet på min hat her. Det er jo lidt uheldigt. Nå, okay. Åh nej. Puha. Lol, wait. Det er sneaky det her. Wait, what? Er du en lille hacker? Ja. Er en kæmpe hacker? Ej, han flyver. Ej, hvad helvede er det der for noget, kunde? Okay, vi beder nogen hen. Det er ikke fordi, det kan se mig. Jeg er lidt. Nej, om vi beder dem op ad trapperne eller sådan noget her. Okay. Det bliver godt. Kommer en zone, men okay. Det bliver stadig... det bliver ikke så godt. Ej, det er lidt... Ja, så kan jeg lidt op... Nå. Få bimse også. Der er en stag nede. Ej, så kommer han nu. Ah, men for helvede, hvor er den? Med reformanden. Det rammer ikke. Han rammer 96. Hvor er det, der er sådan ting ovenpå, den er reboot. Han er 1 HP. Jeg skal have livet. Han er 1 HP. Det må da ikke gå. Nej, jeg skal have liv. Oh my god! Men jeg kan fortælle, at man skader 96 med en flare gun, når man har 30 HP. Okay, det er de vel. Den chat. Ja. Hallo. Jeg kan godt bruge det liv der. Mit blum virker bare ikke. Det er også. Der er en i zoom stadigvæk. What the fuck? Der er nu skille i zoom. Hvad laver du, mate? Han død. Der er en mere. Der er en, der går efter første. Go! Ja, han er sidste. Wait, what? Nice. What? Det var alt for nemt. Det er det, du sagde. Der var ingen tilbage. Fryser, så man lige kan tjekke, om der er fisk. Jeg har en fryser. Er der noget i? Hvem tager det ud? Yes. Det gik hurtigt. Jeg tror, han dobbelt hit her, når man pistol eller sådan noget. Han lige sådan hurtigt. Edit. Ej, nej. Vi havde dræbt Saki, så fik jeg ham ikke. Prøv lige det hurtige reboot, og så redder vi de andre. Er det smartere? Det kan godt være, jeg lige skal dig med, faktisk. Jeg har ikke noget med din næste. Jamen har du ikke? Jo, burde jeg. Og går jeg over reboot igen. Er det så en 100% harpun, Chang? Det tror jeg. Jo, smadrede 2 og fik... Ja, det er ikke kun... Ja, det er bare ikke nemt at finde, så kan man godt. Der er flere gun only. Kom, han har en charge! What? Han har en charge? Det er hacks. Han har en lille charge? What the fuck? Er det henchman måske? Det er airdrop. Jo, det går godt, det er airdrop. Henchman, det er helt vildt rum, sådan nogen her. Jeg tror godt, du skal ikke have fuck. Han er inde i min boks. Okay. Spiller only noget? Det kan vi godt prøve. Hvad skal vi spille only hvad? Only... Det første våben, den første finder i lobbyen. Der kan vi ikke finde harpooner eller flagons. Der er en hunting. Nevermind. det er godt dækker den her. Det er ja, for jeg så en af jer lige først. Nå. Det er ikke sjovt, som ikke. Okay, men så skal det være only. Vi ikke bare tage harpooner og de der... Flagons. Ja, men det er jo utility begge to. Okay, men så bare en af dem. Hvad finder starter med? Harpoon, for så vil jeg lande... Ja, okay, nej, måske ikke. Hvor er der harpooner?
Ja, der må være harpuner her omkring. Der er en del ved Lazy. Ja, vi må godt bruge crashpad, tænker jeg, ikke? Jo. Okay. Må man bruge nades? Nej, lad os vente med det. Ja. Det er nadoen. Åh, det bliver godt. Ja, du må bruge det der ikke, skal du må bruge crashpads og decoys, må du også godt bruge, de skader heller ikke. Du sidder nogen om trap, han er lige der, han er low. Ind! Go! Nej, du. Og er en knocked. Ja, han fik også fat i, ham den også. Fik fat i ham igen. Han død. Nice. Ham den anden også. Ja. Der er en ind den her nord for os. Og ram den en gang. Han er low ham her. Nice. Han død for all damage. Han er low. Eller så crack. Han har en shotgun selvfølgelig. Hvorfor har han en shotgun? Han død. Han har en flærgun. Det har været lidt fræk. Efter ham! Der er en der nader bagud. Okay. Mig. Og ikke langt fra. Ej, hvor er det? Det er nok! Nice! Hvor er han? Harpoon too strong! Den er helt derude. Han er nice. Jeg tror, at kigger på det. Vi er ramt! Det griner, det her. Jeg tvivler på, at flere går nogenlig, det bliver lige så sjovt som det her. Ja, det jo. Vi kan bare køre på dem mere. Wee. Nades tror også, at griner dog. Eller så kan vi kombinere dem. Nades og... Ja, nades og flere går. Ja, det er godt, hvis vi kombinerer dem, ja. Han er flot med sig. Paul Riz, han kom ikke op. Ram om Lise! Fisken! Ram den mere! Ja, så er det ud af livet. Fisken er lige hernede, på mig! Han har ramt ud! Knocked! Nice! Ham er en i den boks her. Knocked! Der er en oppe. En oppe. Vi får ham ned. Nice! Død! Altså, jeg var så low, at jeg skal have 97. Ja, det er ikke dumt. Jeg har her kort. Jeg tager lige nogle fuld harpuner med her. Mange shopping. Han er ramt. 75. Skjold eller hvid? Hvid. Der er skjold. Skjold igen. Nice. Han har spørfisk. Han har sablumen slået på rubberfisk. Det må være en fryser. Satan. Han har 3. Satan. Han har, der er flere der. Han havde 6. Jeg vil gerne have på stykker. Det er helt sikkert. Der er nogen en med der. Lige før vi skal ind i replay, for noget hvor han har skaffet. Ja, det er faktisk... Ja, en god idé. Ramt. Nice. En mere der bounce, to mere der bounce rundt herude. Okay, han prøver suicide med Nate, eller hvad? Han nakker sig selv med Nate. Yeah. Men ikke han suger. Det er de sidste to. Prøv at ramme ham en. Han er nok sammen en. Åh. Oh. Oh, oi! det er genialt det her. Han har også en charge shotgun. Han er for langt væk der også. Patterns. Ej, du heldig. Nå. Men, en dag han derude. Han har fået 6. Ja. Bloodfish. Det har han jo ikke fået ved den der. Der er en, der har grindet mobilkop. Det er for, man skulle få, man får 2 åbenbart. Når der er noget åbenbart. Nå. Så lad os prøve til Sweaty. Fordi der er for nogle fryser. Vi ser flere gun, eller hvad? Okay. Så går vi tilbage til at bruge den. Ja, det er meget sjovt. Det kan godt søges, men der er 2 sløbfisk i du. Very nice. Jeg har 3. Jeg har nades. Han kom væk. Outdoor'en. Der ikke nogen. Der må lige være en flare gun her et eller andet sted. Der. Ja. Yeah. Okay, hvornår var det der? Jeg var nok en. Jeg var sådan lige der. Ram den anden 60. Han har ramt mig, så. Han bounced lige. Han er nede. Han er nede her. Godt, det gik. Du har også 2 vinde. Han har ramt 2 gange. Jeg bare. Han har en shot. Han død. Ja, nice. Jeg ser ikke, at jeg lige sat. Tager du Bimsus og rebooter, Isko? Det er ligesom om, at jeg tager vejkerne ud. Jeg kan nade ned med jer. Ja, jeg nader på ham. Jeg ryger på ham. Der er nu et, der ikke nede, der rammer. Jeg har ramt ham. Nice. Suicide bomber. Åh, ja. Skrald dem alle sammen. Ej, nice. I er begge to low, så I kan bare gøre damage. Der er en derude på broen her. Okay. Hvor meter er det? Prøv at smide den i tager. Jeg har lavet et kæmpe tårn over øst også. Du.
For helvede! Så jeg kan godt for den forstå der var. Knocket en! Nice! Og der er en tilbage, der er en tilbage, der er en tilbage! Han er død! Yeah! Yeah! Puh! Og tilbage til harpuner! Og tilbage! Det er det, vi husker, at tage plus. Jeg har ikke gjort det nogen gange siden. Surprise! Men hvad fanden gør jeg også det, nu mener? Det ved jeg ikke. Ham der har en stor note på sin anden skærm, men han skal huske at snakke på buschaufføren. Ja, han glemte det stadigvæk. Ja. Og en mere, det er jeg. Har 500. Bare lige, hvis nogen skal have. Du er fast. Han ramt. Alle 10 bimse. Triple res. I skår. Godt. Hurtigere. Ja, det gør det. Så er det jo meget lukket. Han er ved at tage en upgrade station. Det kan du godt lade være med. Du er jo meget lige. Ja. Ja, det... Den ene han har en ramt. Ja, den ene han har ramt to gange. Ham det pinke skin, han har ramt to gange. Nice. Saki, det er dårligt stil. Saki, I kan lyst til at være med til triple rush. Kunne han rush an alene til? Altså. Jeg troede da I var med. Det er man jo ikke, når man kaster crash patch alene. Nej, det er selvfølgelig det. Bimse, du. Hvad så? Du skubber til mig i luften. Jeg er tyk. Du er faktisk lidt tyk. Jeg skal på trappen. Åh, oh, shit. Hvordan? Jeg skulle have finish ham. Han har optaget ham. Hvor fanden er det ikke nogen? Der er en på mit kort. Han er tyk. Hvad? Ah, I på. Åh, fuck. Ja, der ramte begge skud der. For leader. I fulgte ikke med. Vi skal have en ny leader. Det er Isko. Bimse, du er vores leader. Vi er fuldt med. Vi er nede bare på vejen op. Der er to herinde. Han er lige hernede. Er klar på at vinde? Ja. 3, 2, 1, go! Ind. Han er suicider. Den ramt. Det går jo rigtig galt. For det kan vi have fået alle fire på det. Godt. Tak i. Hvad, Bimse, står du lige og holder på skulderen og kønnet, eller? Ja. Hvad så? Det var lige... Og lidt klap på skulderen. Hvorfor kan jeg nå så langt? Er der futtog derinde? Oh. Lige herovre, er der ikke den der sø lige herovre? Den der. Nej, ja, der er en, der er burde en del. Ja, lad os lige gå derovre. Jeg ser blind over. Jeg synes vi skal gå derovre. Sådan, Bimse. Vi skulle lige da ship det der. Nej, det er rigtig undskyld, det er faktisk ikke glemt. Vi skal have nogle calls. Vi skal derind. Kom så Glaive, hvor skal vi væk op i? Han er på syg. Han er på syg. Nu hjælper jeg lige holdet her, fordi sådan en god team det er. Er der ikke sådan en sådan is ting herinde? Det er rigtig homodyret, han er sgu i vores gamer, han går amok. Åh nej. Så skal lige... Lige i træet. Yep. Åh, der er væk. What? Det er rebootet. Tror jeg det ikke. Nah, boys. Ja. Angreb! Mod det røde. Så går vi ind i det røde. Eller det er jo ikke Bimse selvfølgelig. Ja, vi tager mod det røde. Godt, Bimse. De er lige hernede. Åh, vi lander på dem. Oh. Ja, jeg kan lige det der, Bimse. Der er en lige bag dig. Ramte dem ikke. Ramte dem stadig ikke. Hvordan rammer jeg? Den er ramt 96. Ramte den anden ramt 75 ud. Han lagt ham der. Nice. En mere. En ramt 97. Nok. Men tag lige over på siden af os. 75 ud. Nice. Jeg var 4 HP. Det er sgu homodyret. Åh, oh, yeah. Homodyret hukko. Abberne sikker sig. Det er vigtigt, at vi lige gav dormenen så. Wow. Nej, så er vi også nødt til det. Så vi er nødt til at være toxic alle sammen. Nej, Isko han kan ikke, men det er jo heldigt. Så du? Ja, jeg så den ene løbe ned under broen derfor. Jeg kan høre ham. Ja, det er lige under. Nej, men der er en på mig. What? Hvor fanden er der igennem så? En her under mig. Harpuner ham! Jeg prøver. Han har ramt to gange. Han har ramt to gange. Han nok. Det gør jeg ikke. Der røger han væk. Det gør jeg. Han ramte en gang. Han yes. Ramte en gang. Han død. I vandet. Han kommer. Rammer jeg. Absolut ingenting. Ram. Han ramte en gang. Han er 1 HP. Overskud igen. Nej, hvad er det her? Han skyder meget død. Igen. Nice. Hej. Jeg ramte ham en gang. Jeg kan sætte til crash pad. Han crash pad. Hvor landte han? For mig. Han er der. Han er nok en. Han er nede.
Er du? Nice. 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 Jeg har ikke været med crash pad det der, men ja. Go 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 go. Åh nej, han får et job. Han hakkede op. Han giver op. Okay, vi skyder alle sammen på samme tid. Nej, nej, vi tager hans våben. Det er vores våben, det er det her. Åh, den der. Vi skal have en countdown for en eller anden. Ja. Når den rammer 0, timeren derovre. Okay. 5 sekunder. Jeg kan jo ikke både sigte og kigge der. Ja, ja. Ja, det er en god nok at holde af på den der. Ej, det er ikke dumt det her. Bedre end payback også. Ja, meget bedre. Jeg tror alt er bedre end payback.